Hej til YouTube, og velkommen til den her unboxing. Jeg vil gerne unboxe et, hvad er det, det hedder? Det hedder Mad Cat Sideboard V7. Det er et gaming-tastatur. Jeg vil prøve at se, om jeg kan finde ud af at pakke det op. Okay. Sådan der. Sådan ser det ud. Ups. Jeg skal lige sætte det sammen. Sådan ser det ud. Det er meget behageligt at røre ved. Og så er der også alle mulige knapper her. Lys og alt muligt kastelår. Med nogle skrifter. Og så er nogle ekstra knapper. Var det? Var. Ja. Så er der ikke rigtig meget mere at sige. Vi ses YouTube. Tak fordi I så med. Hej.